Efterårets internationale auktion står for døren hos Bruun Rasmussen. Alle vores engagerede medarbejdere er i gang med at forberede eftersyn og auktion. Emnerne er nøje beskrevet af mange af vores medarbejdere med mere end 25 års erfaring. På den kommende auktion har vi over 1000 numre til salg. Alle af international karakter fordelt over 3 kataloger. På auktionen udbød vi blandt andet dette smukke rokoko-kabinet af nødetræ, udført af Mathias Ortmann. Det er ovenikøbet signeret, og det er første gang i Bruun Rasmussens historie, at vi kan præsentere et signeret kabinet. Dermed sagt, det er uhyre sjældent. Ortmann signerede kun sine ting i årene 1745-56, altså i 11 år. Kabinettet har stået i samme danske familie gennem flere generationer og blev erhvervet i begyndelsen af 20'erne. Når vi taler om 20'erne, er det også helt naturligt, at vi kommer ind på PH, hvor vi har stort fokus denne gang. PH eller Poul Henningsen kræver vist ikke nogen større introduktion. Jeg tror næsten alle i Danmark har, eller i hvert fald kender nogen, som har noget belysning hængende af PH. Her er et lille udvalg, eksklusivt udvalg, af nogle meget fine eksempler. Blandt andet millionærbordlampen fra 1926, som er en 5-3 ravfarvet skærme, uhyre sjældent. Vurderingen er sørme der også 150.000-200.000. Den sidste ting, jeg gerne vil fremhæve, det er dette skønne barneportræt af Christen Købke. Han regnes nok for den mest betydningsfulde kunstner i det danske guldalderperiode. Og så var han i øvrigt elev hos Eckersberg som 18-årig. Drengen på maleriet er hans nevø Johan Krohn, der senere blev rektor for Krebs Skole i København. Det var også ham, der skrev Peters Jul i 1866. Vurderingen på maleriet er 300.000-400.000. Vi holder åbningsreception torsdag den 11. september kl. 15, hvor vi meget håber, du vil komme forbi. På åbningsdagen vil du have mulighed for at høre 2 foredragsholdere. Den ene er Mads Øvlesen, der vil fortælle noget om indgangsvinklen til samtidskunsten, og den anden er Nata Lassen, som er barnebarn af designeren Flemming Lassen, som vil fortælle nogle personlige historier og anekdoter fra familiens liv. Jeg håber meget, at vi ses til eftersyn samt nogle spændende foredrag her hos Bruun Rasmussen.